Velkommen til rundvisning på Zanzibar Højskolen. Kom med indenfor. Klogere end du tror. Så tag det roligt. Det er det bedste på jord. Det er en melodi. Her har vi Rævehulen, hvor vi ser film hver søndag aften. Og så chiller vi om eftermiddagen. Og så bruger vi den også om tirsdagen, når vi har fællesaften. Klogere end du tror. Så tag det roligt. Det er det bedste på jord. Og her er der volley. Vi spiller volley hver fredag eftermiddag. Og ellers så tit vi kan komme til det. Og her har vi hængekøj-loungen, hvor vi hygger. Jeg håber, at det er egentlig bare... Jeg ved ikke, men det er fordi, det er længe siden. Hej, Pia. Hej. Det er fordi, det er længe siden. Og her har vi lille klasselokal, hvor vi har undervisning mandag til fredag, når vi har swahili og miljøkendskab og selvindsigt og kulturforståelse. Det er det hele til 400. 400. Det er det hele til 400, og den har her. Hvornår begyndte de første rydninger af skoven på Zanzibar? Det er igen en på konsensus på hende. I the feel this baby. You no go believe this cannot die. Og her har vi vores vilde træningscenter. Der er boksepude og lidt af det hele, så vi kan holde os fit i Zanzibars varme. Her ved siden af træningslokalet har vi vores elevbar, som vi normalt bare chiller i om aftenen og nogle gange om eftermiddagen. Og ellers så i weekenderne, så er det her, vi går amok inden vi tager på Jambo. Og vi har lidt til drinks og øl og sodavand, og så har vi for nylig også pimpet barn op med fede tegninger. Siden af baren har vi også en bålfest, hvor vi en gang imellem tænder bål og hygger med nogle sange og bare chiller sådan en almindelig hverdagsaften. Så har vi for nylig fået vores gynge, som jeg har lavet sammen med Via, som var blevet et væddemål med Jan, at vi skulle nå at bygge den, inden han kom tilbage, og det nåede vi heldigvis. Så har vi vores store klasselokale herovre, hvor vi også har undervisning i og projekt, swahili, og så har vi lige haft vores fredagsmøde her i dag, hvor vi havde en dummehat, som gik til havre i den her uge. Det var bare havre. Efter Teddy's, så jeg ved ikke, der var nogen, der begyndte at lave nogle sugemærker og sådan noget, så var der nogen, der fyldte havre ind, at man ikke kunne se det på hende, fordi hun var sort. Og så han så, ej, prøv lige at gøre det lidt mere, for jeg vil faktisk gerne have se, hvordan man... Okay, 1, 2, 3, nu. Tunakuja darasani kila siku kujifunza Kiswahili na mwalimu. Tunasoma, tunasema kweli, tunaendelea sisi wanafunzi bora wa shuleni. Og her kommer så vores bungalow, som vi bor i, og vi har også Bandaen, som er sådan en ekstra hus, som der er nogle af drengene, der har valgt at bo i år. Det er sådan lidt mere primitivt i det, og deres toiletter ligger så uden for deres hus. Vi kan også lige tage et kig ind på et af værelserne. Det her er et af værelserne i bungalowen. Her sover vi køjeseng og har sådan et lille værelse herude til alle vores tøj og ting og sager. Og så har vi badeværelse her. Og det her det er faktisk en af de gode bruser. Vi kan lige se, hvor meget vand der kommer ud i dag. Wow! Den er altså god. Det er næsten som en dansk bruser. Nogle gange kan vi være lidt uheldige, og der måske kun kommer sådan her ud af den. Eller ingenting. Ja, det kan også være, så har vi en god spand at tage bad i. Where is my Johnny? Johnny boy. Do you know Johnny? Question. Og så kan vi se her, at det der projekterne har været i gang med at lave bord.
Det er Piger til Piger, som har lavet bord til Party Skole, hvor du skal male nogle spil ovenpå, sådan at de kan sidde og spille der. Så er vi nu på vej hen til vores vaskekoner, som vasker vores tøj, hvis ikke lige vi selv gider det. Så er de så søde at gøre det for os. De er her ikke lige nu. Så kommer vi hen til spisesalen, hvor at vi spiser hver dag og har blandt andet elevmad om onsdagen. Men så har vi vores skyllerum, hvor vi ligesom skal vaske op efter hvert måltid. Og sortere det hele rigtig fint. Ja. Og der lugter altid rigtig godt herinde. Ja. Og vi har vores vandhane herovre, som vi kan tappe renset vand af. Har vi herinde til venstre. Det er vores køkken, hvor køkkengangen så har fået lavet mad til. Så lige nu er der nogle af pigerne i gang med at skulle bage kage til senere. Mambo. Koa. Klogere end du tror. Så tag det roligt, det er det bedste. Køkkenet her, det ligger inde i Rødhus, hvor der også er nogle af de andre, som bor, fordi at der er ikke plads til, at alle kan bo i bungalows. Og prøver vi lige at gå på besøg herinde. Der er der også pyntet lidt op til jul allerede på vej ind. Her har vi også vores computer, hvis man lige skal en tur på nettet. Det kan jo blive nødvendigt 4 måneder i Afrika. Ja. Og her har vi kølerummet, hvor man kan hente noget frugt, eller så er der bananer. eller få lidt kold luft. Der er også et værelse her, der er pyntet godt op til jul. Og det er et værelse, i Rødhus har det også køjeseng. Og der er en i bad. Der er en i bad. Det sker jo. Der er god udsigt til volleybanen. Vi bor cirka 200 meter på stranden. Men inden vi lige smutter derned, så kan vi lige gå ind til vores nabo, som er Savannah Ocean Hotellet. Hvor man kan gå ind og få lidt andet mad, så det er meget lækkert. Og man kan også sidde herinde og hygge om aftenen, eller spille nogle spil, eller købe sodavand. En kold sodavand eller koldt vand. Der har vi Eddie. Der har vi Eddie. Eddie er også en af vores yndlingsstaff. Han er altid så glad. Ja. Ikke Eddie? Og han er slet ikke så generet, som han ser ud til. Ja, her har vi hotellet, hvor vi går ind og får noget god mad. Hvad vil du anbefale, Lasse? Jeg vil anbefale hummus. Den er sikker. Ovenpå er der en bar, som vi nogle gange får lidt drinks og chiller i, inden vi tager på Teddy's eller på Jumbo. Eller vi sidder og spiller, eller hvis det er regnvejr. Ja, så er det også meget hyggeligt. Man kan også se film heroppe. Det er også meget chilleren. Der er lidt god udsigt ud over vores fodboldbane, som ligger sådan lige ved spisesalen. Og der har vi staffodbold hver onsdag inden elevmad. Ja. Og nogle gange har vi spillet mod en dame, som er hotellet, der ligger overfor. Og så bruger vi også fodboldbanen til idræt, som vi har hver morgen. If you see this baby, then I'm saying she must drop my. Og der har vi Eddie. Der er Eddie op fra disken. Mambo! Og så kan vi gå ned på stranden. Skolen ligger rigtig tæt på stranden, så det er helt vildt lækkert at kunne gå ned i lækkert vand. Eller svømme om morgenen, eller have idræt på stranden. Men der er super meget tidevand, så det skal man nogle gange lige time med, at enten om morgenen kan man svømme, eller så kan man løbe. Fordi det kan altså godt lige være langt ude. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. It's Mr. Maybe. Der ligger så lige nogle strandbabes her. Nyder solen. Ræd og række ligger de på den med på. Lige her det sidste sol, inden vi tager hjem. Og her har vi så lækre strand.
Indiske Ocean. Ja. Og lige derovre, ved skiltet der har vi Jambo Bar, hvor vi giver den gas hver fredag. Og fester med afrikanerne og lærerne og masser på pant. Så det er rigtig fedt. Godt sted. Du sætter altid gang i en god fest. Det var et lille indblik i vores skole, hvor vi har brugt de sidste 4 måneder. Vi kan anbefale Zanzibar Højskolen og Patje og Zanzibar. Så vi håber, I kommer og besøger os. Karibu! Fuck, hvor var det fedt. Fuck, hvor var det, ja, det var så fedt. Det er så fucking hot at gå på højskole. Det styrede for hårdt, ja,